Nummer 2. Roland. Benene, Roland. Benene. Benene, Roland. Benene. Roland, kom. Benene, Roland. Bliv ved. Roland. Kom mod den her. Roland. Kom. Kom, sæt det op. Begynd at bevæge arme. Ja. Ikke lade ham holde. Kom, Nick! Kom, så igen, Nick! Så kommer. Roland, du er for stiv. Kom nu. Begynd at bevæge overkrop. Sæt det op. Tænke. En mere, Roland, så er den der. Greb. Ikke lad ham styre. Skal det være seje, ikke på den anden side? 2-2, hvad prøves at afsløre fra ham? De næste to kæmpe er Rejsebys på Sinsborg, og er Vilde. Så nu skal der være. De to skal holde sig klar, fordi så der kommer til at være tårer på afsløre, fordi det er Vilde Vilde. Vi ved med at kæmpe. Ikke kig på de andre. Ikke kig på de andre. Koncentration. Godt, Roland. Vi ved med at bare holde fokus i kamp. De retter dem. De har lige rettet dem. De har rettet. Ja, det er rettet. Det er super. 1 minut af. Bare hold fokus. Bliv ved med at arbejde. Lad være med at lade ham lukke ned, så bryder du bare greb. Jo, vi har stillet det overfra. Jeg har kørt den ned. Men det kan godt være, at de lige har kørt den en anden sekund. Så jeg sætter sig op til. Prøv måtte et, hvad er Anders? Fokus. Hold dem med at arbejde greb. Ikke lade ham lukke. Sådan, ja. Udmærket. Bevægelse. Stå godt hver gang. Sådan. Udmærket. Hvordan? En lille rotation på den. Og du skal trække ham ned og tage armen. Du skal ikke bare ligge. Man kan se hans mavemuskler. Kom til Roland. Samme side. Kom så, Jan, kom! Yes! Udmærket dodge. Bliv ved med at kæmpe greb. Træk vejret. Ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Husk at bryde greb. Nu bryder du greb. Kom igen! Kom nu! Sæt det op! Vi ved, der kommer først. Røde greb. Yes. Godt stået. Roland. Ikke lad ham få inders fat. Snakkede vi om. Inders fat. Røde hele tiden. Sådan. Inders fat. Røde. Sæt op.
Sæt den op. Tom, se jo nakken, når den kommer. Sådan. Sæt den op. Sådan. Skal føre det igennem hver gang. Skal ikke slippe. Op med armene. Hold fokus nu. Hold fokus. Kom så, Jan. Kom, drej det, Jan. Hun når for en straf, den anden får ikke at lave anden greb. Ja. Det er roligt. Angreb, Roland. Ja, der er ingen grund til så. Kom, Roland, bare lave noget. Han lusker mig. Kommer det ind, skal vi nu se sig med spæk mod Kasper Stenborg. Har dem, der skal holde sig klar, altså sin mænd. Ja, jeg ved det godt. Det er med at køre. Det er med at køre, Roland. Der er en vildt løsning fra Amager. De to næste, det er Aske Kist på Stenborg og Sæde Sandstorp fra Amager. Hvid holder kun greb, hvid angriber, ikke? Kom, Roland. Kom, Roland. Nu skal du er stadigvæk kæmpe for grebet, kæmpe indersgreb. Nu har han indersgreb igen, få nu væk. Få det væk. Få det væk. Og så over ham. Mig tager. Kom nu. Bliv ved med at kæmpe. Træk vejret. Bliv ved med at kæmpe. På måtte 1 skal vi se, at det er Midtjylland, hvor vi står med Holmgaard. Og dem, der skal holde sig klar, er i plus 100, Stig Nommersen og Pentax Stoltan. Fokus på greb hele tiden. Sæt den op. Kom. Træk i gulvet. Kom. Vi ved, at jeg kommer først. Kæmpe greb hele tiden, Roland. Ikke bare holde. Forvirre ham. Forvirre ham rundt. Han holder kun grebet, så han bare stiv. Bliv ved med at holde. Kom ind og styr greb hele tiden. Stå stærk! Bevægelse på!